Hver dag smider vi millioner af elektroniske apparater ud, fordi de går i stykker eller bliver forældet. Men det er som regel kun ét af komponenterne, der er et problem. Resten af apparatet virker fint, men det bliver alligevel smidt ud. Det er simpelthen fordi, at elektroniske apparater ikke er lavet til at holde. Det gør elektronisk spild til en af de hurtigst voksende affaldstyper, og vores telefoner er en af de største problemer. Det her er en ny slags telefon. Den er lavet af blokke, der kan tages af. De er alle sat på en hovedblok. Og hovedblokken forbinder alt sammen. Elektriske signaler bliver sendt gennem pindene. Og 2 små skruer holder det hele sammen. Så hvis for eksempel din telefon bliver langsom, kan du bare opgradere den blok, der har effekt på hastigheden. Hvis noget går i stykker, kan du nemt udskifte det med et nyt komponent. Eller bare opdatere den sidste nye version. En anden god ting ved det her er, at du selv kan tilpasse din telefon. Lad os sige, det her er din telefon, og du har alle filer på et virtuelt drev. Så hvorfor ikke bytte din harddiskblok ud med et større batteri? Eller hvis du er som ham her, der elsker at tage billeder, hvorfor så ikke opgradere dit kamera? Eller hvis du er ligeglad med alt det her, så kan du holde simpelt få en større højttaler. Du kan vælge de blokke du vil have, og støtte de mærker du vil. Eller designe dine egne blokke. PhoneBlock er bygget på en åben platform, hvor firmaer arbejder sammen for at skabe den bedste telefon i verden. For at fuldføre projektet, skal vi bruge de rigtige firmaer og de rigtige personer.